Og så også have fundet ham, og så er det ham. Min basse. Nu basse. Smil. Sig appelsin, basse. Basse. Sig nu appelsin for filen. Hvor skal du hen, Basse? Hej, Fie. Jeg går ned op, Fie. Sig smil. Det smiler jeg. Jeg filmer dig. Ej, ja, du skal sige smil. Smiler jeg. Sig smil. Okay. Ved du ikke? Ved du, hvad jeg laver? Jeg filmer dig inde på sådan noget. Jeg laver sjovt. Nu filmer jeg også med filmen. Smil, farmor, inde i filmen. Smil. Du skal sige noget ordentligt noget, fordi jeg filmer dig ind på sådan en app. Jeg filmer dig ind på en app. Godt.